Halløj, mit navn er Oliver. Fra en måned siden, der blev jeg student, og det her, det er min rejse med at bygge min nyopstartede virksomhed helt fra bunden. Målet med virksomheden, det er at få de unge op af gamerstolene og i gang med meningsfulde projekter i stedet. Og det gør vi ved at give dem en konkret oplevelse af at skabe noget med hænderne. Og også give dem coaching og idéer til noget, de kan starte op derhjemme, et projekt. Jeg har selv nørdet med at smide jern og sælge ved vejboder, siden jeg var en 10-11 år gammel. Og i sidste afsnit, der holdt vi vores første smedeworkshop her på Djursland for unge. Men jeg var i tvivl, om jeg skulle fokusere på vores online vejbod-workshop, som 6 allerede har købt, eller jeg skulle gå all in på den her nye smedeworkshop. Jeg sidder her ved bordet, og det der er sket siden sidst, det er, at jeg har fået lavet en hjemmeside, og det var ligesom det, som mange efterspurgte, når jeg ringede ud. Det var, har du noget, kan du sende mig noget? Og jeg kunne godt sende noget over sms med et tidspunkt, dato og så videre og pris. Men nu har jeg en hjemmeside, som viser værdien af workshoppen og forklarer programmet. De første dage, da annoncerne gik live, skete der ingenting. Men så lavede jeg 2 ændringer, der ændrede det hele. Den første ændring var, at jeg ændrede kalendersystemet på hjemmesiden til et ventelistesystem. Så det gik fra, at man bookede sin billet og købte den direkte inde på hjemmesiden, til at man skrev sig op på en venteliste, og så blev kontaktet, når der var ledige pladser. Så satte jeg også annoncebudgettet op til 100 kroner om dagen, i stedet for 35 kroner om dagen. Se nu her, første person har skrevet sig på ventelisten. Nadja, shout out til Nadja. Vi brugte 8 kroner på annoncer. 8,9 kroner. Og så har vi en. Hvis det bliver ved sådan her, til under 10 kroner per styk, eller til omkring 10 kroner per styk, for en interesseret i en workshop, så kommer vi til at boltre os fuldkommen afsindigt i kunder. Det kan jeg lige så godt sige dig. Og det er derfor, at det er godt, at jeg har en kæreste her. Fordi hvis ikke jeg havde hende, så ville jeg ikke have nogen, der bruger alle de penge på. Something amazing is happening. Kigger jeg derinde, så er der fucking 11 nye leads. Jeg har fået 16 nye følgere på min Facebook siden i går. Jeg har fået 8 nye følgere på min Instagram, som jeg alle sammen skriver til nu og hører, om de kender nogen. That's amazing! Jeg er blevet sådan lidt halv afhængig af at kigge på, om der er kommet nye leads ind. Men så går jeg herind, og så ser jeg på i dag, den 27. juli, og så ser jeg 5 leads, siger den her. Nogle gange så tracker den lidt forkert. 15 kroner per lead, allerede brugt 80 kroner. Så jeg har tydeligvis fundet ud af, hvordan den bruger pengene. I går, den 26. 9 leads, det vil sige efter jeg er gået i seng, og den brugt 12 kroner per lead. Og så hvis jeg kigger på, siden vi startede den, så har den brugt 300 kroner, 20 leads. Der var en af de 3 annoncer, der præsterede helt vildt godt. Prøv at se her, den har 146 likes, 17 love, 24 shares. Men så var det store spørgsmål jo, bliver de her ventelistemedlemmer faktisk til købere? Bro, we got the first sale. Try everything. I løbet af ugen, der solgte vi for 6.000 kroner i alt. Men nu hele den kommende måned også booket fuldt op hver søndag. Vi fik også afholdt den første smedeworkshop med 3 børn fra forskellige familier. Men det var rimelig presset. Tingene var ikke helt, hvor de skulle. Systemerne var ikke helt i orden. Så der var en del ventetid indimellem. Og sikkerheden kunne også have været mere i top. Så derfor gik jeg i gang med at optimere selve workshoppen. Det her, det er alle sammen improvement list med ting, vi skal købe og ændringer, vi laver. Så forhåbentlig, jeg glæder mig til den dag, hvor vi laver en workshop, og altså sådan, alt bare spiller. Jeg går og pønser på at få lavet en væg hernede, som kan ligesom læg for både vind og vejr, når vi står her i smedjen, og det bliver regnvejr, og det begynder at stå lidt ind med regn, så kan der godt komme regn ind, både igennem de her, og så også heroverfra. Min far, han har nogle af de her plader liggende, som er sådan nogle pandeplader, og nu skal jeg bare lige måle op, hvor mange vi skal bruge, fordi han har 5 stykker liggende, så det kunne være perfekt, hvis det lige var nok.
høreværn, briller, nogle ting, nogle søm og nogle tang, brandtæppe, sikkerhed og en bunke her med trash, jeg skal have. Okay, så nu har jeg lige gjort klar til i morgen. Ryddet lidt op, sat bordene og bænkene lækkert. Og så i morgen tidlig, så er der selvfølgelig også lige lidt forberedelse til workshop. Se, den blev fin nok, men den blev faktisk ikke lige så flot, som jeg gerne ville have haft den. Lidt skæv. Altså, hvis du prøver... Kenny, kan du prøve at holde den herovre fra? Det han gjorde, det var, han stod sådan her, og så gjorde han sådan her. Og så fik han den præcis rigtige vinkel. Det er faktisk ikke så nemt, som det lige måske ser ud, at få alting til at være lige i midten. Og få det til at være, få knoppen til at se lige ud, når man smeder den, og ensartethed og alt det der. Lækkert, beautiful. Så de sidste par dage, der har jeg siddet rigtig meget inde ved, eller siddet en del inde ved computeren, og det har jeg gjort i en lang stykke tid for at redigere og for at skrive ud og ringe ud til folk. Og det kan man godt mærke i kroppen efterhånden. Jeg har ikke været så god til at komme ud og løbe og gå og bevæge mig, så nu prøver vi at indføre en rutine, som hedder en halv times morning practice, som var det, vi lavede over ved træet. Og så en halv times af noget styrketrænings med sådan armbøjninger og dem her. Vi skal nødig sådan blive mega velhavende, men så i en ung alder, men så have en krop som en gammel mand. Det er sådan det, jeg tænker, vi skal undgå. Okay, der skal være nogle grøntsager. Der skal være noget kød. Ja, og det er sådan set så langt, jeg går over på den konto. Okay, jeg skal lige røre den sidste spand honning her. Og det foregår med den her fætter. Jeg ved ikke, om I kan se den. Det er sådan en snegl. Det er sjovt, hvor meget mere lyst man får til at filme, når at det går godt i forretningen. I min sidste episode her, der var jeg jo sådan lidt nede i støvet, kan man sige. Ikke inde i en rutine, det kørte ikke med forretningen, ligesom jeg gerne ville. Og nu er der bare gang på, knald på hedder det. Folk elsker konceptet med, at smede, og de kommer fra nær og fjern. Så, det er sgu meget godt. Nu er der lige fyldt lidt honning op der. Yes, så er vi lige ude ved en lille honningbåd her. Prøv lige film bien herovre, som min kæreste har lavet. Ja, det er god reklame. Og der kommer lige til at blive fyldt lidt op her. Der mangler 2 glas. Bum. Godt, videre. En super fed uge med de første salg af vores smedeworkshop
koncept. Næste uge, det er optimering, systematisering af det her, så det hele kører lidt mere gnidningsfrit. Både det at ringe og skrive med kunder, men også det at afholde selve workshopsene. Og så pynser jeg lidt på også at begynde at holde workshops om lørdagen. Og der har jeg et lidt snedigt trick til, at vi kan begynde at tjene lidt flere penge og have lidt mere sjov, få lidt flere gode udtalelser. Lige nu holder vi altså kun workshops om søndagen, så vi tilføjer lørdagen, det er allerede 100% vækst i omsætningen. Selvfølgelig også mere arbejde, men jeg tror, vi kan håndtere det. Så vi kigger fremad mod næste uge. Glæder mig til at se jer igen. Vi ses.